Hej. Hey. Hey. Hej. Hvad så allesammen, og velkommen til den her video her. Vi er simpelthen Robin med. Hej. Vi står simpelthen i København i dag, og det er simpelthen fordi, at vi skal ud i byen. Vi skal ud og snakke med nogle fulde mennesker. Vi skal filme. Sidste video, vi lavede, hvor vi var ude i byen og snakkede med fulde mennesker og sådan noget. Det kunne I rigtig, rigtig godt lide, så derfor tænkte vi simpelthen, at vi ville tage til København og lave sådan en her. For sidst, der var vi nemlig i Odense, og det gik rigtig, rigtig godt. Så nu skal vi altså ind i Storkøbenhavn. Forskellen er dog, at vi har nogle udfordringer med i dag, så vi har sådan nogle, jeg ved ikke, om I kan huske den, for i dag I var mindre. Åh, ja. For helvede, din psykopat. Det lyder ødelæggende. Ja. De her ting her, hvis jeg lige kan få min hånd. Ja, så prøv. Ja, først nu prøver du ikke okay, kig. G-R-Ø-N, så siger man 4, 1, 2, 3, 4. Så åbner man en af dem, og så står der altså en udfordring inde i den der. Det skal nok blive super grineren. Hej. Står en på en terrasse vinker til os endnu. Husk at sende til Anders Hemmingsen. Og hun filmer ikke. Og de folk, vi snakker med, som simpelthen trækker det, de skal simpelthen gøre den udfordring, der står i. Det bliver spændende at se, hvad de får. Vi vil ikke sige til jer nu, hvad der står i, men det bliver pisse sjovt. Er der måske nogen, der gider at sige, at jeg står bag kameraet? Eller? Vi har Oscar Rosenstrøm bag kameraet. Prøv lige vink en gang. Hvad er en kamera? Ej, prøv, det er jo fucking lys, mand. Så husk at like, subscribe. Hvor mange likes kan vi ramme? Hvor mange likes kan vi ramme? 30.000. Vi skal have 30.000 likes, så kan vi gøre det. Hold med at subscribe, hvis du ikke gør det nu. 30.000 likes. 30.000 likes, lad os gøre det. 30.000 likes. Vi kender det, det er Rømmer Rasmussen. Og så kunne stå bag kamera. Let's go. Vi er her med nogen fra Island. How do you what do you think about Denmark? Denmark is a lovely country. It's close to Iceland, where we are from, but it's lovely. We love the culture and everything. So, you know, who has the best girls, Denmark or Iceland? I think it's a 50-50 when we're talking about girls. How come? The girls from here are really beautiful, but also the girls from Iceland are really beautiful. Bare lige hurtigt. Smid et like. Kan vi ramme 44.000 likes? Ej, okay. Yeah. Hvis ikke du gør det, så slår jeg op med jer på YouTube. 44.000 likes. Vi kan starte med dig. Nej, jeg blev ringt til. Jeg var blind, så... Kan du ikke stave det for mig? Nej. O-R-A-N-G-E. Where was the nice? Is Iceland or Denmark? I think it's also a 50-50. the ice here are really lovely, but also from Iceland. Okay, what about the Denmark. Yeah, I'd say Denmark. Yeah. Denmark too. Denmark has the greatest Get my vote also. Du vælger bare en farve? Pink. Pink. 3. 6. Okay, jeg kan overhovedet ikke huske. Twerk! Nej, det er fucking uheldigt. Jeg kan gå op, men det får du ikke at se. Du må løbe først. Go. Okay. Er I klar? 3, 2, 1, go. Er du færdig? Jeg er færdig. Nej! Jeg får tårer. Hurtigt spørgsmål til godmorgen Danmark. Hvor mange egern skider dagligt i National Park of England? Åh, det er 100.000. Hej, vloggen! Det er rigtigt! Hvordan har det gået ud i byen i dag? Det har sgu været i orden. Der er to, der var oppe at slås. Jeg hjalp vagterne, og det var sgu det. Er du klar på en lille leg? Det er jeg i hvert fald. Kom så. Vi skal bunden 0. Jeg er Kroses hurtigste til bunden 0. Er det ikke engang for sjov. Jeg er så hurtig. Er der en, der er bedre? Er der en? Oscar, er du god til at bunde 0? Men, altså, de kalder mig jo fynsmester i fadøl. Så jeg tænker, at men så er jeg lige fyns fedeste fadøl. Nu skal vi have det. Lige nede i min hemmelige krukke her, der har der alle mulige magiske ting. Vi mødte altså lige Benjamin og hans kærlige bror. Ja, jeg tror du sagde kæreste, det er det ikke. Han er min bror. Kærlige bror. This thing, you know what this is? Yeah, it's a flip-flop-flip. Yeah. What I'm gonna do? Yeah. And you know, it's gonna be a lot of consequences, okay? Yeah. Who's gonna be doing it? Okay, 6, 2, 1. Giv mig en lussing. Ej, for... Det var det, jeg sagde! Vi snakkede om det her med, at vi ikke skulle skrive den på, fordi jeg vidste, at jeg ville få en lussing. Okay, tak. Så tag en til. Okay, nummer 2, og så 1. Bunde 0. Du kan bunde 0. Jeg sagde nummer 2. Nej, du sagde nummer 1. Nej, jeg sagde nummer 2. Du sagde nummer 1. Nummer 2 står der kys, men der er... Parallella. Okay, så vælg et tal. 1. Og et tal mere. 4. Og så et sidste tal. 8. Okay, du kommer med en udfordring. Sig en scorereplik. Jeres bedste scorereplik. Jeres bedste scorereplik. Kom med den. Er du faldet ned fra himlen? Nej. For du er... du er godt nok dejlig. Lad mig lige lave noget ASMR, hvis det er brugbart. Jeg tager blå. 3. 5. 7. Og 4. 4. Den er god. Okay, og det bliver...
Vis din BH! Nej, det er sgu vildt af, jeg har lige købt dig min BH. Lad os se, hvad der gemmer sig. Det var fedt, du turer, altså. Ja, men det er en pæn BH. Den passer til hans hud. Altså, jeg er ret sikker på, at hun tog nummer 1. Eller du skal bunde en øl. Jeg tager det blind. Eller du sagde nummer 1. Vi skal have en øl. Hvor er der en øl? Okay, kan vi kysse på kinden? Ja. Okay, sådan. Tusind tak. Tak for det. Ja, lige måde. Blå er med. 1. 3. Han har fået... Sig alfabetet baglæns. Nej, fuck det, mand. Det kan jeg sgu ikke, mand. Ja, fucking stiv, mand. Okay, tak for det. Jeg tager en nem en, jeg tager blå. Det er godt stavet til. Nummer 2 og nummer 5. Nu skal jeg vælge igen. Ja. Er det et 4-tal, det der? Ja. Den tager jeg. Et 4-tal. Og du er altså den heldige vinder af... Vis BH. Nej, det mener jeg kraftedeme ikke. Kommer det her på YouTube? Vi censurerer det. Ej, mener I det her? Ja. Jeg vil fandme, hvis jeg havde taget din nul nu. Skal vi se BH? Så ikke noget sådan 10 sekunder eller noget, bare lige. Han har også kæreste på, så du ved. Ja, jeg kigger væk. Hvorfor vælger jeg altid de dårlige, mand? Ej, noget lort. Det er bare BH'en. Ja, ja, tak. Nej, det er det ikke lidt akavet? Nej, jeg synes ikke det. Ja, det står. Jeg har knappet op, men det... Altså, jeg ved ikke... Altså, vi skal ikke tvinge dig til noget. Nej. Okay, så er det værd, Du har knap op, det er fint. Jeg har... Kan man ikke sådan... Hvis jeg nu... Okay, sådan. Okay. Er det nok? Okay. Er det nok? Yes. Ja, jeg tror, det er godt. Ja, var det sejt. Det er sejt gået. Peter lige der. Du har lige fået en snave, bro. Jeg snadede hende, ikke? Bro, du snadede... Jeg så det, bro. I så det. Like, hvis I så det, jeg mener det. Så er hende, der kom bagefter og kysse mig. Det var meget sjovt. Hvad kom... Det er de krøller der, mand. Jeg fik to kys. Benja, så dig. Jeg vil sige Lilla. Han stadig ikke rigtigt. Kan vi tage den forfra? Ja. 8. 8. Det er bare det længste, jeg kan tage. 3. Kys. Sådan rim på kys, eller? Nej, du skal kys. Så, du bestemmer selv. Fuck. Øj, vi gjorde det rent faktisk. Gå ind og følg mig på Instagram her. Hvad hedder I? Mohammed Ali. Det hedder det samme. Vi er tvillinger, så. Nå, ja, okay. Okay, hvor hurtig er du? Jeg er på 0,2 sekunder, så er jeg på den. Er vi klar? Kom, jeg tæller ned. 3, 2, 1. Hold nu op. Ja, Philip. Sådan, tillykke til Philip. Bum. Philip er mesteren. Fandme godt, bro. Tak for satan. Tak for kampen. Og så har vi lige, måske lige en sidste ting. Vi skal nemlig se, hvem af jer to, der kan bunde øl. Hurtigst. Jeg kan ikke lide øl. Så det bliver hende. Så prøver vi to. Når jeg siger, at jeg er dårlig til at bunde øl, så siger jeg rigtig, rigtig dårlig. Jeg har det på samme måde. Perfekt, det er perfekt. Nej, nej. Godt, er vi klar til at bunde øl? Nej. 3, 2, 1, go! Bund. Er du tøs, eller hvad? Ja, nu er jeg sagde, jeg er dårlig, jo. Nej, tag det sammen. Kom, bund! Ej, hvor er du lavet. Jeg var ved at kaste op. Du var lort! Ja, du bløder på dine fingre. Du må have et plaster. Bro, hun har plaster med. Ja, du må få en med balloner på. Ej, mener du det? Ja, vil du have en med balloner? Fordi jeg slår mig til. Vil du ikke lige holde den? Det er mand, der har mikrofonen. Ja. Nå, du har mikrofonen. Ham der, som jeg det der. Ja. Hvor er det mega sødt af dig. Tusind tak. Tusind tak. Ved I hvad, piger? I må have en super god aften. Tak. Så nu har vi altså interviewet så mange mennesker, vi kunne nå for den her gang. Og tusind tak, fordi du har set med. Og så husk at like videoen, hvis du gerne vil have en par 3 af det her. Sammen med Robin eller en anden YouTuber på et tidspunkt. Nej, mig. Husk at like videoen, hvis du kan lide den, og hvis du gerne vil have en par 3. Ja, og så tak, fordi Robin var med. Og selvfølgelig Oscar bag kameraet. Deres YouTube-kanaler vil være linket lige hernede i beskrivelsen. Så hop ind og giv dem et follow derinde også. Du vil ikke glemme at subscribe til kanalen, hvis du ikke gør den, du ser hertil. Så skal du altså gå ned og kommentere, hvad for en by vi skal komme til næste gang. Hvis du gerne vil have, at vi kommer til din by, så kommenter det lige hernede. Så godt.